Yes, for halvandet år siden eller sådan noget, der gik du simpelthen, der tog du den store tur. Jamen, hvad sker det? Jeg faktisk, jeg ryger ned i det mørkeste mørke, fordi ja. Jeg på en gang får et nyt job. Jeg forlader ja. TV2 efter 25 år. Ja. Jeg bliver skilt. Jeg holder op med at drikke alkohol. Og jeg var nogle år før holdt op med at ryge. Jeg flår mit liv i stykker for alle de faste holdpunkter, jeg havde. Næsten på en gang. Og det viser sig så, når man gør alle de ting på en gang, så falder du. Så falder du simpelthen ud over rampen, og det gjorde jeg. Helt ned i mørket. Altså, jeg havde og har et job, hvor jeg godt kan nøjes med at møde ganske sjældent, så jeg okay. kom og mandede mig op de dage og lukkede øjnene og tog derind. Men jeg tænkte hele tiden på at bare lægge mig og sove, i stedet for at sætte mig ned og skrive og læse mig op på, ja. På store fodboldkamp, som jeg skulle have været på. Ja. Og lige når jeg stod inde i studiet, synes jeg, det var skæmmeligt, når jeg kom hjem igen, så havde jeg det ganske forfærdeligt. Jeg var meget forelsket, men jeg, så tænkte jeg bare, at det går nok galt, hun går nok fra mig om lidt. Så alt kunne jeg vinde, ja. Alt kunne jeg vinde negativt, og det gjorde jeg. Hvordan kunne du lade være med at drikke så i den situation? Der tror jeg faktisk, jeg har en vilje. Ja. For jeg havde, før depressionen egentlig sætter ind, har jeg besluttet mig for at holde op. Okay. Jeg vil sige... Fordi du har et druk-gen, som så ja, mange af os. Jeg har et druk-gen, ja. som vi mange, der har. Og det var jeg nødt til at kende og respektere, ja. Og så holdt jeg bare op. Jeg kom til en fest til at drikke en cider op, da den havde en alkoholprocent på 4,7. Ja. Det er den eneste lille bims, jeg har fået i den periode. Men ellers har det været. Hvordan kom rejsen så til at ende med, at du faktisk kom op igen af det der hul? Det betyder meget, at jeg har en kæreste, der nu er min kone, som er meget god til at tale med mig om det, fordi hun selv har en historie i sit liv med en problemfyldt familie, som ja. hun kunne forstå, hvordan jeg havde det. Og så kunne jeg langsomt kravle et trin op ad gangen, og det allervigtigste tror jeg var, at jeg kunne erkende, at det var okay, jeg havde det sådan. Altså det var sådan set logisk, det havde næsten været ulogisk, hvis jeg ikke havde haft det sådan. Så jeg kunne sige, jamen du er bare ramt af en eller anden psykisk virus, som du bare skal af med igen. Jeg kunne så mærke, at når jeg så efterhånden kunne lægge en lille sådan lys sten oven på alt det mørke ja. Efterhånden, så til sidst så kunne jeg for at bruge en kliché se lyset fra hinanden tunnelen, ja. Og så kunne jeg begynde at komme derhen og begynde at få den ene succesoplevelse efter den anden. Altså en dag, hvor der var sket noget sjovt, og den næste dag. Og så lige pludselig til sidst, så kunne jeg mærke, at nu havde jeg lyst til at leve igen. For første gang i mit liv er jeg blevet et moden menneske. Ja. Og modigt, det har jeg ikke været før. Jeg har altid været en sådan konsensusmenneske, der passede på og sådan noget, og var flink ved andre. Og nu har jeg sådan forstået, at jeg skal passe mest på mig selv, for ja. Ellers får de andre det heller ikke godt at slikke mig selv. Jeg vil sige, at jeg er blevet moden i en alder af 53 år. Det har du sgu lidt på samme måde. Ja, det kender du ja. Og det er fedt. Og det er fantastisk, ja. Tusind tak, fordi du kom. I lige måde. Og du skal have min bog, så kan du læse mine nedture. Jamen, jeg tror, vi har nogle sider, der ligner hinanden. Det tror jeg bestemt, vi har. Det vil jeg glæde mig til.